Hånden hader hunden her. Hånden hader hunden. Kom, kys hånden. Ja, det er godt. Ja, hånden her besøger Torvig Gårdskolen, og vi har nu tænkt os at chikanere nogle små elever, men det får du se. Kopimaskinen. Forstyrrer mindreårige klasse. Ja, det er nemlig det. Ja. Hej. Hånden vil godt besøge jer her. Har I hørt om hånden? Nej, det har vi ikke. Har I hørt om hånden? Nej, men kan I komme indenfor? Homohånden? Ja, Ja. I kommer indenfor her. Ej, nogle dejlige planter, siger hånden. Jeg skal lige have at vide, hvor I kommer fra. I kommer fra nysgerrighed her, Penalhus. Og nu regner I så på livet til. Vi siger til. I sætter jer bare og regner lige så stille, så ser vi, hvad der sker. Hånden blev kærlig her. I skal så lave side nummer 2 Giv den en på skatten, så og man nummer slår 3. Shit! Så blev den mange, man slog. Hånden hader Skoda. Hej. Hilse på hånden. Hilse. Ja, og hånden her har fået en dårlig vane. Det tager jeg også her. Det er sygt. Ja. Højholder her. Ja, julebøg. Wow. Hånden. Kom, hils på hånden. Kom nu. Vi er gribare. Ja. Kan man også få handdogs her? Det kan man ikke? Okay. Må du ikke hilse på hånden? Nej. Nej, det er nok for mig. Du ikke en håndhilse? Hånden billige appelsiner! Leder efter nogle billige appelsiner her. Nogle af de bedste. Er der nogen her? Ja, nu er det hånden bag kulisserne, og vi ser altså, hvordan vi har lavet den her spændende film. Og hvordan hånden bliver styret af mig her. Hånden er på økonomikøb her. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Det er en sidebrystflæsk. Det er hånden ikke i. Rugvin. Vores udsendelse vil godt spørge, er det muligt at købe noget handlotion her? Ja, det er det. Kig på noget her. Til den hånd der. Det er til hænder. Kan du kigge på noget herovre? Okay. Uha. Dejligt. Hvad blev det af? Der? Der? Er det? Ja, det kan den mailform. Ja, det står lige der. Ja. Så meget har man helt kigge. Ja. Det kan hånden ikke lige rigtigt. Jeg skal lige kigge på noget mere. Handlotion. Det skulle da til bilerne, ikke? Karburator på, pattesats. Ja. Fantasy. Ja. Der er også lige mere. Mælk her. Hvad er der på den anden side der? Og det der muskusolie der, ikke? Prøv læs lige, hvad der står på den. Den er ung, forførende, og jeg ved fandme ikke, hvad der står på den. Hånden får lige en hjælper. Ja, hvor fanden den af? Sluk for den. Huden blød og fedter, ikke? Den kører, ikke? Det er da jeg gider ikke sidde her og spille lar. Hvad så, drengen? Det er ude at flyve her, brug en torv her. Og hånden styrer. Så skal vi se, om man kan stille sig op her. Kan man slå op? Sådan, dreng. Hvad skal I så? Ja. Filmer på fuldt der. Jo, hvad var det, de stjal derfra? Ja, det kan vi ikke. Hvad fanden er det? Hvornår stopper den bag? Det er skidt. Wow.
mærke til, hvor det svinger. Se nu den unge mand, der maser deroppe. Der kommer en eller anden brug til sidst. De to her nu. Ja, det er der ved at brænde sammen. Læg masser af røg nu i siden. Ja. Fik du det? Ja. Okay. Skal vi have... Den unge mand, der kommer der en butik til. Okay, unge mand. Ja, okay. Ja, bare kom i gang. Se man. Ja, okay. Ja, Jens, vil du have? Første din tænder, kom, åbne. Ej, den tager med. Tager han? Skål og tomfinger her. Den kan jo kun køre. Det kan den. Hvem i gang der? Åbne med munden. Se den flinke, mand. Nu må du gå ind og hente et batteri nu. Ja, vi nærmer os her. For kun 10 kroner. Første her. Italien. Super. Køb nu, ikke? Her er Torbi Torb. Kom. Det er mink. Er det uld? Er det uld? 100% bomuld. Johan. Det er Johan. Hej, Johan. Men hånden skal også være træet rundt. Det er en rejsespil ringklokke. Sort. Matcher dejligt den cykel. Sådan der. Ja, okay. Sådan der. Åh, hvor den Det var da ikke sådan, der tager. Filmer. Hej. Hej. Der var der en til lige før. Ja, det er meget frækt, der. Okay, det er fedt. Vi må lige overhøre, hvor meget sådan noget koster. Så Uli har verdens cut. Se med her. Ja, det er så her, vi skal lave 100 knæk. Og her ser vi så et spejlbillede af mig selv med et kamera her. Står i en Fona-butik på Torbi Torv. Vi har nu langsomt her i anden vej. Det er ude ved hånden. Hånden, den er over. Gamle bekendt. Det er Jan, der står og kigger på kameraet her. Vi zoomer lidt væk fra dem. Kan vi sætte i lammen ud? Godt, Ellie. Så der er en Fredgaard mand her. Hej Fredgaard. Hvad går igen, ja? Hej. Har du hils på hånden? Ej. Det var bare noget. Det er her spændende, ikke? Ja. Smil til fotografen. Og så skal vi være der her til at synge, du kender godt Danmarks nationalsang. Glade jul, kom. Højgaardsfredes grønne top, stråler juleglas. Ellers, det skal den til at stoppe. Oh no, it's the hand. Oh no, what are we gonna do? Oh no. Goddag. Goddag her. Goddag her. Hvad siger det til at synge en julesang for os? For os alle sammen. Kom. Og fra træets grønne top stråler juleglansen. Spindemand bølles dit op. Nu begynder vansen. Det er så lignende. Jo. Det er lige det. Det er smart. Det er smart. Hånden her på motorcykel. Ser det på lang afstand. Hånden, nej, den hygger. Ej. Der er en op på den. Kom så op og prøv. Op og prøve, ja. Jeg sidder mig på en tur. Kom. Okay, Jan, så op. Vil I veje på mig? Wow! Ej. Vi tager det lige fra en anden vinkel her. Foran. Politi! Kom her, vi skal lige filme jer.
Vi er i gang med at filme en film om erhvervslivet. Nu kører der. Hallo de herrer. Ikke ordentligt. Det er 2 politimænd her på Tårnby Torv. Jeg tror, der drejer sig om butikstyveri. Goddag. Hils Hvad hedder de? Vil de være venlige at hilse på hånden? Hvad, kan vi få en julesang? Lige hurtigt. Jeg sidder bare til at synge. Høj for træets grønne top, stråler juleglansen. Spillemand spilles det op. Nu begynder band. Skåret græs som Kevillevej. Station 3. Ja, jeg vil godt købe nogle flere maxi på, hvis det er jo. Goddag. Kører så lidt på fanden. Kan vi ikke få en julesang her? Det tror jeg, vores skole vil blive så glade for. Træets grønne top, stråler juleglæde.